Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Jeg kan godt være samlet af andre årsager end det her. 26 år gammel ung mand, der omkommer i trafikken. Det er bare fucking unfair. Så er den klar. Så kan den lidt igen. Der er mange minions. What is up, all you sexy motherfuckers? Velkommen til en lidt mere afdæmpet en af slagsen. Plus 400, give or take, plus minus 400 videoer, har I måtte se det her ansigt, byder jeg velkommen til nogle af alle de mærkværdige ting, vi befinder os i her ved Team Loud and Proud. Og på trods af, at jeg har lavet rigtig mange af de her intro efterhånden, så bliver en sådan en som den her ikke lettere. Vi har gjort det før her på vloggen. Nu gør vi det igen, og det er at være med ude, hvor vi skal tage afsked med en ung mand, som har mistet livet i trafikken. Og det bliver bare ikke lettere. Jeg kendte ikke personligt Buller, Thomas Buller Lassen, men har sådan gået og hørt lidt fra venner og bekendte, som det måske meget tydeligt er at se her. Vi kan også lige vise jer det fra den her vinkel. Så er det meget tydeligt, at Thomas Buller var en rigtig mange kendte til i det her miljø, som jeg forstår, en rolig fyr, altid smil på læben, vældigt af mange. Han omkommer i en tragisk trafikulykke natten til søndag, som jeg er informeret. Vi har nogen i crewet, der kendte ham. Jeg kendte ham ikke personligt, men har hørt, at han fulgte med her på kanalen, og faktisk var en trofast følger af kanalen, og så vil vi rigtig gerne udnytte, at der var en mulighed for at komme ud og være med til at give ham en sidste respekt med på hans sidste rejse her. Så det her, det er Bullers sidste rejse her på kanalen. Lidt mere afdæmpet, end I er vant til. Men det er sådan noget her jo. Det er super, super, super tragisk. Og så vidt jeg har kunne forstå og har hørt, så skulle det være nok nogle af de allermest tragiske omstændigheder i verden, fordi at det var typisk, vil folk høre, at nogen man er omkommet i trafikken 26 år gammel, og så vil man partout tænke, ja, men de unge mennesker, de kører også som psykopater, og så har man en million stigmatiseringer omkring det, og efter vi har fået at vide, så var han bare det forkerte sted på det forkerte tidspunkt, og blev påkørt af en anden bil, som kørte ekstremt uhensigtsmæssigt, og vidste efter sine skulle føreren have været påvirket og været ved at påkøre to andre biler, ender som jeg påkører den bil Buller er i, hvor både Bullers kæreste og en anden kammerat er til stede, og jeg kan slet ikke altså formulere, hvor tragisk jeg synes det er, hvor er det bare, livet er sgu ikke retfærdigt altid, og det at vi står her ved Washworld i Ribe, samlet rigtig, rigtig mange mennesker, og det er meget tydeligt at se, at nogen er påvirket af den her, af alt det her. Men det beviser altså også bare, lige meget hvad man vender og drejer det, at der er bare et ekstremt sammenhold blandt bilentusiaster her i Danmark. At når det kommer til sådan noget her, så står man sammen, så bakker man op, så er man der for hinanden. Der bliver delt krammer ud, og det ene og det andet rundt omkring her. Så ja, det her, det er vores måde at sige tusind tak til en følger af kanalen. Tak for din energi, tak for din opmærksomhed.
Og helt klart tak for den rolle, du har spillet i rigtig mange i liv. Jeg kan ikke svare så meget om det, men det kan jeg tydeligvis høre. Så det her, det er Bullers aller sidste rejse. Lean the fuck back. Og lad os prøve at tage med ind i det her. Det fucking godt. Like a lover who lost her touch. At first I was hesitant. Now it seems oh so curious. How'd I wind up so far from home? When I barely had left the shore. Må jeg lige spørge nogen af jer, der kendte Fuller? Ja. Og var blå af hans farve, eller hvad? Ja. Blå er hans farve. Blå og rød. Ja. Altså, lys, det skal være rød. Altså inde i bilen. Mm. Og så ellers farven bare blå. Altså ja. Han elsker det. And I was waiting in the undertow. Set a drift featherweight light bulb. On the way where my heart. Ankommet i Roager Kirke, og jeg vil godt sige, at det var meget tydeligt at se på vej ind, at Roager-befolkningen ikke er sådan helt vant til sådan et opbud her, men okay, fair nok, hvor er man det? Men igen viser det her altså bare, at delen ned med sammenhold i det her bilmiljø. Og det er sådan noget, man er nødt til et eller andet sted at tage seriøst. Vi har aflæsset tireslæren, fordi at vi har hørt, at der skulle være noget dækafbrænding i hans minde. Og jeg kan også se, at der er også nogle andre, der har taget noget med, der virker til, at det er her af akkurat simpel grund. Jeg så faktisk en med nogle skuler i en trailer. Ja, der godt kunne se ud som om, at det også er noget, der er taget med for at bare vride. Thank you.
forgets everything that's true. Feels like I